Her vil jeg gerne prøve på at besvare spørgsmålet. Hvad har Martinus skrevet, og hvad har Martinus sagt om Esperanto? Har Martinus nogensinde konkret peget på Esperanto som det kommende verdenssprog? Ja, det har Martinus faktisk. Det var i en spørgetime i Jönköping den 13. maj 1969. Der er en svensker, der spørger Martinus. Vi skal jo komme til at tale samme sprog i verden en gang. Hvilket sprog bliver det? Og Martinus svarer prompte Esperanto, og man hører lige, at svenskeren bliver helt forbløffet. Men Martinus lægger ud med at svare. Esperanto, det kommer vi alle til at tale. Her kan du høre Martinus' eget svar. Vær så god. Vi skal jo komme til at tale samme sprog en gang her i verden, alle mennesker. Hvad for noget? Hvilket sprog? Esperanto? Ja. Vil det? Det kommer vi til at tale. Er det helt sikkert? Det er ikke, fordi jeg er ikke, esperantist. Så folk kommer ud. Og det bliver jo mere og mere nødvendigt også, at man så har et fælles sprog. Tænk sig, hvis man havde et fælles sprog i dag, så er man fri for alle de oversættelser. Alle bøger skal oversættelser. Det vil jo sige, at de skal skrives om. Og det er sjældent, de vinder ved oversættelser. Det er meget ofte dabeligt, jo. Og det er hvilken besparelse det ville være, at man kan det samme sprog. Så kan man rejse alle vejen, alle mennesker kan tale sammen. Det vil skabe fred også. Nu er det jo meget medvirkende også til krigstanker, og det, at man ikke kan tale med hinanden. Men når først alle kan tale vældig flydende med hinanden, det vil også lette samkvældet og lette kærlighedens udvikling. Og to steder i Grandkursus nævner Martinus faktisk Esperanto. Lørdag den 5. 2018 udgav Martinus Institut en ny bog med titlen Grandkursus, det evige verdensbillede. Det er en meget tyk bog. Den er på 464 sider, og den indeholder i alt 76 af Martinus' symboler. I Grandkursus, stykke 283, siger Martinus. Jeg kender til et gammelt menneske, der var oppe i nærheden 90 år, da han begyndte at lære Esperanto. Han sagde, ja, man kan vel altid tilegne sig et par talentkerner på det sprog. Og det er jo rigtigt. Det ville han da aldrig være begyndt på, hvis han havde været indre missionsk og troet, at han aldrig mere skulle komme tilbage til de fysiske plan. Han ville jo ikke tro, at man i himlen får brug for Esperanto, hvad man naturligvis heller ikke behøver. Men Martinus siger noget mere om Esperanto i Grandkursus. Det gør han i stykke 492, der handler om nationale og internationale sprog. Og her kan du så selv få lov til at høre, hvad Martinus sagde i det foredrag, der har ligget til grund for stykke 492 i Grandkursus. Vær så god. Nu er det for en masse mennesker, er det en gene, ikke at kunne fremmede sprog. Og vi ser da også, at det ikke er blot er de store nationalsprog, som menneskene jo i stor grad må hjælpe sig med, fordi de er mest udbredte. Men det er ikke nok. Vi ser, at der er tendenser til at udvikle andre sprog. Sprog, der ikke er nationale sprog, men internationale sprog. Der har vi jo set en idealist skabe et verdenssprog. En Esperanto. Som vil komme til at spille en stor rolle, fordi at det er skabt efter de guddommelige principper. Og fordi det er logisk, og fordi det er let at lære. Det er også noget, der viser hen på, at der vil komme en anden tilværelse. Der findes en bog, som hedder Samarbejdsstrukturen. Og i 6. kapitel, stykke 4, står der noget om instituttets internationale sprog. Under overskriften Det internationale sprog Esperanto kan man læse en udtalelse af Martinus fra et rådsmøde den 5. april 1965. Martinus siger, jeg tror, vi er lidt tidligt på det med Esperanto, men ellers er det mægtigt godt. Men det vil komme en gang,
Og så er det storartet. Det var jo dejligt, hvis det kunne komme hurtigt. Men det bliver Esperanto. Hvad skulle det ellers blive? Er der andre sprog, der er længere fremme? Under overskriften "Det mest humane sprog og dets skaber" står der: der er ikke noget sprog, der er så humant som Esperanto. Man må se på skaberen. Han var jo en kolossal human mand. Man kan næsten se, at han var sat til at gøre det. Rådsmøde den 5. april 1965. Under overskriften "En bro mellem dansk og fremmed sprog" siger Martinus: i et internationalt samarbejde som det, der repræsenteres igennem Livets Bog og Kosmos, forekommer det mig, at Esperanto kan være af uvurderlig nytte som en foreløbig bro mellem det danske sprog og de fremmede sprog, der tales af alle eventuelle udenlandske interesserede i mit arbejde. Igennem Esperanto vil mange interesserede verden over kunne komme i berøring med mit arbejde. Et supplement til vort internationale arbejde har dermed taget sin begyndelse. Rådsmøde 5. april 1965. Der står videre i samarbejdsstrukturen under overskriften "Instituttets officielle internationale sprog": på sit møde den 5. april 1965 vedtog rådet enstemmigt at erklære Esperanto for officielt internationalt sprog for instituttet og dets internationale arbejde. Sammen med denne beslutning er det vedtaget en erklæring, hvorfra følgende citeres: det er en kendt skærning, at menneskeheden i vor tid befinder sig i en stigende udvikling hen imod den internationalisme, som det bliver en livsbetingelse for enhver stat og et hvert menneske at deltage i. Vi i rådet er fuldt og helt overbevist om det umulige i at forvalte et nationalsprog til denne internationale status. Under overskriften "Valg af verdenssprog" skriver rådet: de officielle dokumenterede kendsgerninger om Esperanto, anerkendelsen af det fra betydningsfulde officielle instansers side, dets lethed, dets fleksibilitet og udtryksmuligheder, og endelig også de praktiske resultater, der er opnået, viser en overvejende sandsynlighed for valget af det som det endelige sprog. Martinus har også skrevet om verdensstatens internationale sprog i anden symbolbog, det evige verdensbillede, bog 2, symbol nummer 26, stykke 25. At man i verdensstaten eller det internationale verdensrige ikke halter afsted på nationale sprogkrykker, tolke og mere eller mindre dårlige oversættelser er selvfølgeligt. Verdensstaten vil naturligvis få sit eget særlige internationale sprog. Hvert eneste barn i skolerne verden over vil blive oplært i dette verdensstatens internationale sprog. Tænk, hvilken lettelse det vil være for den tids mennesker totalt at være uden sproghindringer, lige meget hvor de så end befinder sig på jorden. Alverdens mennesker fra syden og norden, fra østen og vesten, kan tale med hverandre, kan forstå hverandre. I et fælles sprog er hele verden blevet til et fælles fædreland for alle mennesker, uafhængigt af nationalitet, kultur og race. Tænk, hvilken lettelse eller arbejdsbesparelse, at ingen som helst bøger eller skrifter behøver at blive oversat. Alle kan læse alle. At ingen af de eksisterende nationale sprog vil blive anvendt til dette fælles sprog, er naturligvis givet. Intet som helst af disse internationale sprog vil kunne anvendes uden eventuelt at skabe jalousi og bitterhed. Ja, måske endda krig. Derfor vil verden få et neutralt internationalt sprog. Når dette begynder at komme i alverdens skoler, vil de pågældende børn, der bliver oplært i dette, nå frem til at kunne tale med hverandre uafhængig af nationalitet og race. Dette vil bidrage til en langt større forening af menneskene i venskab og fred, og i en stedse stigende grad
gør dem til et samhørigt broderfolk over hele verden. Dette skrev Martinus i Det evige verdensbillede, bog 2, symbol nummer 26, stykke 25. Her i det følgende vil jeg læse noget af det, Martinus skriver i Kosmos nummer 1, 1939, på side 2. Han skriver i Kosmos: Som læserne måske allerede har opdaget, er der i bladet et par små overraskelser. For det første er bladet blevet på 24 sider, i stedet for som bebudet på 20. Ved en ompostering i vores planer er det blevet muligt for os at yde læserne dette lille plus. For det andet vil bladets fremtid indeholde en spalte stof på det internationale fællessprog Esperanto. Da dette sprog har mange danske dyrkere, og disse igen står i udstrakt forbindelse med esperantister rundt om i landene, har vi således her ligesom åbnet et lille vindue ud til den store verden. For at de, der ikke kan Esperanto, ikke skal være forfordelt, vil artiklen også forekomme på dansk i bladet. Begge udgaver af artiklen vil blive placeret på en sådan måde her i bladet, at den med eventuelt forsendelse til fremmede esperantister for øje, kan klippes ud uden at skade noget andet af bladets stof. Esperanto er et kunstigt sprog, konstrueret af den polske læge L. Sammenhoff, der levede 1859-1917, som offentliggjorde det under pseudonymet Dr. Esperanto den Håbende, med det formål derved at skabe et internationalt hjælpesprog. I forhold til andre sprog frembyder Esperanto ubestrideligt store fordele, og det er vel det eneste kunstige sprog, der praktisk har godt gjort sin brugbarhed, blandt andet på forskellige kongresser. Esperanto var i stærk udvikling, men stagnerede noget under 1. verdenskrig. Men nu er det igen i stor udvikling og vil sikkert på grund af sin store lethed og simpelhed vinde en enorm plads i den internationale udvikling. I et arbejde som det, der repræsenteres gennem livets bog og kosmos, forekommer det mig, at Esperanto kan være af uvurderlig nytte som en forløbig bro mellem det danske sprog og de fremmede sprog, der tales af alle eventuelt udenlandske interesserede i mit arbejde. Igennem Esperanto vil mange interesserede verden over kunne komme i berøring med mit arbejde med det samme og behøver således ikke, som det ellers ville være nødvendigt, at vente på, til det engang foreligger oversat til de store verdenssprog. Esperanto er således en bro mellem dansk og alle fremmede sprog. Kineseren og russeren, hinduen og japaneren, såvel som en hvilken som helst europæer, finder alle ved hjælp af Esperanto med samme lethed vej til forståelsen af det, vi eventuelt måtte føle os tilskyndet til at skrive til dem her i bladet. Det er således et første lille forsøg, men nok til at finde en foreløbig ørenlyd hister her i den store verden. Et nyt supplement til vort internationale arbejde har dermed taget sin begyndelse. Det er muligt, hvis tilslutningen bliver stor nok, at der vil blive oprettet Esperanto-kursus inden for sagen. Det vil jo kunne have en enorm betydning for sagens udbredelse, at så mange som muligt af dens venner kan tale Esperanto. Lidt senere i bladet Kosmos nummer 1, 1939, nemlig på side 8, skriver Erik Gerner Larsson en kort introduktion. Som Martinus mangeårige sekretær og nærmest fortrolig, har han bedt mig om at prøve igennem Kosmos at skrive en månedlig artikel der, oversat til Esperanto, skulle gøre det muligt at delagtiggøre åndsbeslægtede over hele verden i det idémateriale, der er blevet hans mission at fuldbyrde skabelsen af. Når han har valgt at lade dette ske på Esperanto, har det blandt andet to grunde. For det første, fordi det er Martinus overbevisning, at flertallet af esperantister verden over er mennesker, i hvem virkelig tolerance og international indstilling er noget medfødt. For det andet, fordi dette uhyre enkle og let tilgængelige hjælpesprog allerede nu er så udbredt,
og man vil gå en så lykkelig opblomstring i møde, at hans arbejde igennem en gradvis oversættelse til det vil kunne blive kendt på selv de fjerneste strande, og der blive videre transformeret på den interesseredes eget sprog. For at disse artiklers indhold imidlertid ikke skal blive unddraget Kosmos' danske læsere, er det hans ønske, at de i hvert nummer fremkommer både på dansk og esperanto. Denne ordning har blandt andet også den fordel, at bladets læsere herigennem successive får et indblik i esperanto, og derved muligvis får lyst til at tilegne sig dette sprog. I øvrigt er det hensigten, når tiden er moden dertil, at knytte undervisning i det til den i forvejen eksisterende undervisning i Martinus hovedværk, Livets Bog. Erik Gerner Larssons artikler på både dansk og esperanto blev bragt over de følgende 10 numre i Kosmos 1939. Hur kommer det sig at du kan tale esperanto, og hur gik det til når du lærte dig det her språket? Ja, først vil jeg sige at det var meget interessant at nogle af de allra første medarbejdere inom Sorkon i esperanto interesserede. Og først blev jo Gerner Larsson anstilt. Senere kom der også en Mogens Munk, og han studerede på det tekniske universitetet. Han var født i 13, og redan der i 33, det allra første Kosmos, der skrev Mogens Munk en artikel i Kosmos. Og han blev, og der var der også en dame, som hedder Tora Hammerlund, som senere blev gift først med Gerner Larsson, og senere med Mogens Munk. Men det var jo interessant, at det var store esperantister, som var pionerer inom Sorkon. Og det er jo også lidt interessant, når Kosmos børger i 1933, så kom der rigtig noget om esperanto i 39. Derfor har Martinus jo i mange år hørt om esperanto. For jeg skulle ville sige, at Martinus taler det ind til esperanto, han har ikke studeret esperanto. Men de havde jo berettet for Martinus om esperanto. Og derfor forstod han jo, at det var opbygget efter guddommelige principper. Og som sagt, så mente han også, at man ser jo på manden, at han var så human og sådan, at han var udvalgt af forsynen til at udføre det her jobbet. Og jeg mener også, at han selv Samenhof afslører det gennem sin kosmiske religiøsitet. Altså det var jo hans livskontrakt, at han skulle gjøre det. Oplever du, at det findes et særligt interesse, då, eftersom Martinus har lyft frem den her guddommelige skapas sig principen bakom språkets utformning? Jo, som jag redan har sagt, så menade Martinus jo att esperantister var födda idealister, och de går ju in för frihet, likhet och vänskap. Så det är väl naturligt att många av de allra första som började intressera sig för Martinus också var intresserade ut av esperanto. Och Martinus hörde ju mycket om det. Og det var jo Tora Hammerlund og Mogens Munk, som var den første af pionjærerne. Og det var også et dansk esperanto-koryfæ, Margrethe Noll, som var absolut den bedste esperantist i Danmark. Jeg tror, hun var teosof eller sådan. Men hun begyndte også at undervise Martinus interesserede i esperanto på Martinus Institut. Blandt andet vor gamle formand Grete Brinkhardt, som blev førmand efter Martinus' bortgang i 81. Hun sat som førmand i 20 år, og i sin ungdom så lærte hun også esperanto og har oversat en af de små bøgerne til esperanto. Jo, jeg takker. Det er vi glade for. Mm. Og vi takker dig, Ole. Tak så meget. På återhørende.